Nu er vi i gang med projekt byg bord. Og ja, vi limede jo pladerne her den anden dag, og så har de fået lov at stå og tørre. Og nu skal vi have skruet de her lægter her på, som skal være nedenunder bordet, så vi kan sådan stabilisere det. Og så skal vi have sat ben på og lagt sildeben. Men nu må vi se, hvor langt vi når. Så Marco skal bare arbejde her om et par timer. Og hvis jeg lyder lidt underligt, så er det bare fordi, at jeg er syg og har været syg de sidste par dage. Så vi har heller ikke rigtig nået så meget længere med noget af det andet. Men ja, nu er vi i hvert fald i gang med at bygge bord, så jeg håber, vi bliver godt. Så har vi fået limet og boret de her lægter på, og det har vi brugt sådan noget trælim til, og nogle skruer selvfølgelig, til ligesom lige at få boret det sammen. Og nu skal det egentlig stå lige lidt, I kan se her, der er nogle huller her, der skal vi have sat sådan en lægte her på, og det er så der, at benene skal sættes på, de benbukke, vi har købt. Så ja, lige nu skal der bare lige stå, og så skal vi have sat ben på, og så skal vi have vendt det rundt. Så lige så langt vi nåede. Så har jeg lige fået rullet lidt op, Marcus, han er på arbejde. Jeg har lige fået rullet lidt op, så nu er det kun lige det her, der står herinde. Og så skal jeg have malet den her væg her, men når jeg nok først i morgen. Og ja, nu vil jeg egentlig bare lige holde bad, og så tror jeg snart, at Marcus han kommer hjem. Og så kommer Daniel, og så skal vi have noget mad. Så er Marcus kommet hjem, og nu skal vi ned til byen og hente noget mad på Goa. Indisk igen, men det er fordi, at Daniel skrev i går, om han skulle komme og spise, så ville han nemlig give indisk. Så nu kører vi ned hen ad det, og så kommer Daniel bagefter. Nu har jeg fået sat bordbenene på, og nu skal vi have vendt det rundt, hvilket nok bliver det sværeste som PT. Men ja, det er i hvert fald lige det, vi er nået til nu. Så har vi fået vendt bordet, og det ser bare mega godt ud. Og det var mega hårdt, for det er ekstremt tungt, altså det er helt voldsomt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, altså jeg tror, min ryg er smadret. Nu skal vi have sildebensbaketter på, og så skal vi ind i seng, for vi er smadret efter nogle lange, lange, lange dage. Og jeg er stadig syg, så ja, jeg har i hvert fald brug for at få sovet lidt i nat. Jeg har ikke sovet så godt de andre nætter, fordi jeg har vågnet hele tiden. Men ja, nu skal vi lægge det, og så skal vi ind i seng. Ja, vi havde så ikke lige, vi kunne ikke ligge på kælden, fordi noget af det er gået støber, og der er ikke nok, og ja. Det er bare mega træls. Men så har vi fået lagt vores stue på i stedet for, fordi så kan vi stadig godt bruge bordet ligesom det er nu. Og så er Marcus lige gået i julemode. Han prøver lige at dække op, som han ikke gør til jul. Hold kæft, du er sjov, du er. Jeg skal ikke se det. Det kan jo ikke vente eller hvad. Jeg skal så lige sige, at klokken er sådan 12 om aftenen eller sådan noget. Så ja. Nu tror jeg, at vi vil hoppe ind i seng og få sovet lidt, så vi kan være friske til morgen. Godmorgen. Marcus han er taget på arbejde, og jeg er hjemme. Jeg er fri i dag, så ja, jeg skal ordne lidt forskellige ting. Jeg skal blande op og handle, skal hente nogle pakker, så skal jeg have malet den væg. Nu skal jeg have malet den væg, så tror jeg, at jeg filmer et designer haul. Og så kommer min mor og min søster og spiser til aften. Så ja, jeg har faktisk en lidt travl dag for mig. Så skal jeg også vaske gulvet på badeværelset. Det har vi ikke fået gjort endnu. Og det skal jeg lige have gjort. Og så skal jeg lige have taget lidt billeder af de forskellige fejl, der er i lejligheden. Der skal vi nemlig lave sådan en anmeldelseagtig på det. Så vi ikke kommer til at have for det til sidst. Så det skal jeg også have gjort i dag. Og ja, jeg tror egentlig, det er det. Så har jeg fået lagt lidt makeup og er egentlig klar til at komme ud og handle. Så jeg tænker bare, vi ses, når jeg kommer hjem. Så har jeg været ude at handle, og det tog det lang tid, men jeg tænkte lige at vise jer, hvad det er, jeg har købt. Så jeg vil lige, om I kan stå her måske. Så, det tror jeg, det bedste. Jeg har været i Rema og købt lidt forskelligt. Jeg har handlet noget øret ost. Noget frisk mozzarella. Det elsker vi nemlig. Noget margarine. Bare sådan billige. Så var der pølser på tilbud. Købte jeg lige en pakke røde pølser og en pakke brune pølser fra Langeland. Og en Ribberhus også, den var også på tilbud. Og nogle Weissel rullefrugter. Og så har jeg købt to poser af de her kartofler. Og en sødmælk. Og ja, det var egentlig det, jeg lige havde handlet i Rema. Så har jeg også været i Biltema og i Bauhaus. To refleksveste, fordi det tænkte jeg, det var nok meget godt nu, når vi bor her, og det er så mørkt om morgenen, når vi skal cykle. Og om aftenen også, for den sags skyld, når vi kommer hjem, så
det bliver vi nødt til at have. Det ser ikke særlig pænt ud, men ja, safety first, ikke? Og så har jeg købt et mørkeblåt regnsæt. Ja. Og så var jeg i Bauhaus, og der har jeg købt en, tada, en badeforhængsstang, eller hvad man kalder det, brusestangen. Ja. Den er jo vildt køn, sådan en her. Mm-hmm. Nej, det er den ikke lige frem. Men som jeg har fortalt i den tidligere vlog, tror jeg, der er der jo ikke rigtig nogen brusestang eller noget væg eller noget som helst. Så vi skal have sådan en grim en her, der skal gå sådan viklet. Og så bestille et brudeforhæng mere af det samme slags, som vi allerede har. For det skal vi have to op, ellers så det ikke langt nok, tror jeg. Men det var bare vildt flot, så ja. Men det var egentlig bare lige alt, jeg havde købt for nu. Og nu skal jeg det pakke ud, og så skal jeg med at male væggen. Men så kan du lave panik her. Take, hvad vil du gerne have at drikke? Inden at, hvor hun sagde, at I skulle spise her. Hun hentede til det, hvad man skal sige. Nu er mor og Emma taget hjem, og jeg er færdig med væggen. Jeg sidder lige ved at tørre helt, men jeg synes selv, den er blevet vildt flot. Altså, nu hedder den jo sådan lyserød, men den er jo sådan lidt mere jordfarvet, brunagtig. Og vi er bare mega glade for den. Jeg glæder mig til, at Marcus kommer hjem, så han kan se den. Men nu tror jeg egentlig, at jeg vil filme et Disney Haul-agtigt, hvor vi lige kan åbne den pakke, jeg har fået fra Disney. Det er faktisk ved at være et stykke tid siden, jeg har fået den, men jeg har ikke åbnet den nu, fordi jeg vil gøre det samme jeg. Så jeg tænker, at vi skal åbne den. Jeg glæder mig så meget til at se plakaterne. Okay. Det er den her kæmpe pakke her, som jeg har bestilt. Jeg har bestilt lidt rammer og nogle billeder. Jeg har bestilt, jeg tror, 10 billeder eller sådan noget fra Disney. Og så har vi også købt nogle billeder andre steder fra. Men ja, lad os bare prøve at åbne det. Og jeg mener, at alle billederne her, de skal bruges til en billedvæg om bag ved spisebordet. Jeg tror ikke, der er andre billeder her i end dem i hvert fald. Jeg kan ikke lige helt huske, hvor mange det var, jeg bestilte eller sådan. Nu må jeg lige se. Og den er altså ikke sponsoreret eller betalt eller noget som helst. Det er også selv, der betalt det hele. Men lad os kigge på det. Jeg stiller den lige her i dag. Og jeg har bestilt nogle enkelte rammer fra Desenio, nogle sølv nogle. Eller Desenio, eller hvad man udtaler det. I don't know. Men jeg har bestilt nogle enkelte sølvrammer, for det synes jeg var de flotteste. Og så har vi købt nogle sorte rammer i IKEA, nogle forskellige nogle. Det bliver sådan lidt abstrakt-agtigt, så ja. Ej, jeg er så spændt på det. Jeg har ventet, altså jeg tror, at jeg har fået pakken for 14 dage eller sådan noget. Og så var jeg ventet på, at vi skulle flytte, for jeg tænkte, at det var dumt at åbne den. Og så kunne jeg også lige lave et lille haul for jer og sådan noget samtidig, så jeg ikke havde sådan set dem. Så ja. Lad os kigge på dem. Og jeg hænger masser ikke op i dag eller noget. Det gør vi først, når vi er kommet helt på plads, fordi det er lidt svært at se, hvor de sådan helt 100 skal hænge henne, før vi har fået sat bænk og bord sådan helt op. Den største af dem, hvis vi starter der, okay, det gør vi. Den største af dem, det er denne her. Okay, det er lidt svært, at vi kan se. Men det er den her lidt abstrakte plakat. Og den skal i en sølvramme, mener jeg, som jeg også har bestilt herfra. Så det kan lige prøve at gøre bagefter, så kan jeg lige se den sådan, uden den kruller sådan. Nå, det var den første. Den var flot, synes jeg. Og lige nu går vi videre, så er det meget forskellige plakater, vi har valgt, fordi at, som sagt, vi har gerne have det her lidt abstrakte look her. Så det er ikke alle sammen, der sådan matcher, men jeg tror, det kommer til at se godt ud, når det hele hænger der. Den næste, det er en plakat af Frida Kahlo, som er den her. Og den synes jeg bare er voldsomt fed. Jeg elsker farverne. Jeg elsker virkelig farverne. Vi har allerede to store plakater af Frida Kahlo, som vi har bestilt inde på. Det er lang tid siden, jeg har bestilt den, men jeg tror, det var Just Spotted. Jeg ved det ikke lige helt. Vi har i hvert fald ikke kunne finde dem efterfølgende, men to sort-hvide plakater, og de er kæmpestore. Og sådan, jeg kan lige prøve at finde dem bagefter, så kan I lige prøve at se dem videre. Den næste plakat, det er denne her. Ej, den passer virkelig godt til væggen her. Det skal desværre ikke hænge på den væg her, men den her, synes jeg også bare er rigtig flot og meget abstrakt, som sagt, igen. Der er både sådan lidt abstrakte nogen, og så er der sådan, ja, lidt mindre abstrakte nogen. Den næste, det er et lille citat, hvor der står, "What is done in love is done well." Og det synes jeg, det er meget sødt, fordi at
alt hvad man gør af kærlighed, det er ligesom sådan, det er godt. Det er godt gjort. Den er sød. Og den sidste er dem, der er, hvad er de herude? 30 gange 40? Er de 30 gange 40? Og den sidste af dem, som er 30 gange 40, det er den her. Som er sådan lidt jungle theme-agtig med en tiger og ja, den er meget sød, synes jeg også. Så kommer vi til dem, der er 20 gange 30. Og der har vi et citat mere. I snack so my kitchen doesn't get lonely in between meals. Og den passer bare super godt på mig, Markus. Vi elsker begge to at snakke helt vildt, så ja, hvad kan man sige? Den skulle vi have. Så er der denne her, som jo er de her sådan meget populære stregtegninger. Også meget abstrakt, og ja, den synes jeg også bare var virkelig flot. Så den skulle vi også have. Så kommer lige et citat mere. Og det er den her sådan sorte, hvor der står surround yourself with tacos, not negativity. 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 Okay. Surround yourself with tacos, not negativity. Negativity. Den er bare sådan ret sjov i det. Det er meget godt lige at få sådan et lille grin engang imellem. Og den anden sidste af de her plakater, det er den her blåval her. Og den synes jeg bare var meget sådan minimalistisk og sød, og så gav den lige lidt farve. Det kan jeg godt lide. Jeg elsker mørkeblå, og det skulle der bare være. Og den sidste, det er den her lyserød her, hvor der ligesom er sådan et neonskilt, hvor der står love. Og det skal være et dejligt hjem. Og det her, det skal være et dejligt hjem, så selvfølgelig skal der være masser af kærlighed, og ja. Men det var faktisk plakaterne for Disney, vi har bestilt, og ja. Jeg ved faktisk ikke, om jeg putter dem i rammer i dag, men det kan vi lige se. Men nu prøver jeg lige at hente de der to af Frida Kahlo, og så kan I lige prøve at se dem. Og ja, de er i rammer. Nogle fra IKEA. Men de er altså lige lidt støvet, fordi jeg lige stod i de her rammer her i, ja, forever, lige siden vi købte dem. Og det er virkelig lang tid siden. Og så er der også stadig de der plads der på rammen, det var bare lige for at beskytte den. Men den ene, den ser sådan her ud. Og de skal hænge inde over vores seng inde i soveværelset. Og jeg synes bare, ja, jeg synes, det er mega cool. Jeg elsker Frida Kahlo. Altså, det er, hun var sgu en sej kvinde. Og så er der den anden her. Der kommer lige lidt lys ind på. Men den ser sådan her ud. Og er ligesom lidt længere væk end anden, men de minder meget om hinanden. Det ene er bare ligesom zoomet ind. Men ja, jeg synes bare, det er virkelig flot og mega cool. Det har sådan sort-hvid og ja. Yeah. Og en anden plakat, vi også købte derinde, for jeg ved faktisk reelt ikke, hvor de er fra. Altså, jeg ved ikke, hvor de er fra, men en anden plakat, vi også købte derinde fra, det er den her. Som er sådan blomster i sådan lidt geometrisk mønster, så er det ligesom samlet blomster ud af sådan en masse geometriske figurer. Den synes jeg bare er mega cool, men vi er lidt i tvivl om, hvor vi lige skal have den henne. Men det finder vi ud af, når vi får indrettet alting. Så kommer det nok helt af sig selv. Men jeg sætter ikke lige plakaterne rammer i dag. Det magter jeg simpelthen ikke. Jeg er mega træt. Klokken den er lidt 9. Og jeg vil egentlig bare afslutte lang her, for nu skal jeg bare i bad og have noget nattøj på. Og skal lige koge nogle pasta til madpakke i morgen. Og ja, skal jeg bare ind og ligge. Jeg er så træt. Og så kommer Markus hjem her om en halv times tid. Så ja. Men det har været en lang dag, og ja, jeg nåede en hel del af det, jeg skulle, men jeg vil godt have nået lidt mere, men sådan er det. Man kan ikke nå mere, end hvad man lige har tid til. Men jeg vil egentlig bare afslutte vloggen her, som sagt, og jeg er så glad for, at I har set med. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide det hele, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i næste video. Og hvis der er noget, som I rigtig godt kunne tænke jer at se, eller noget, jeg skal lave, så må I endelig skrive ned i kommentaren. Hej!